I denne præsentation vil vi sammenligne to artikler, der handler om forældrene efter Utøya, og det vil vi så analysere. Den ene artikel, den hedder 4 år siden. Hver anden forælder til Utøya-ofre er stadig sygemeldt, og den har vi fundet på Ekstra Bladets netavis. Og den er skrevet 22. juli 2015, altså 4 år efter ulykken med Utøya. Og nyhedsbureauet, den kommer fra, det er Ritzau-112, og det er en international nyhed. Og så målgruppen for artiklen, det er ofrene for Breivik. Og den anden artikel, den her hedder, uanset hvor meget man prøver at forklare Breivik, så er det uforståeligt. Og den er fra Politikens netavis og ligeledes skrevet den 22. juli 2015 af journalisten Claus Blok Thomsen. Og det er også en international nyhed, da det er meget vigtigt for den internationale verden at vide om terrorangreb. Og målgruppen, det er ligeledes ofrene for Breivik. Og så artiklens indhold. Altså artiklen fra Ekstra Bladet, den indeholder mange interviews, som der er for eksempel ekspertinterviews, hvor der er et center for psykologi, der kommer med en undersøgelse om de her forældre. Og så er der også partinterviews, som opstiller de her to sider, som kommer med deres syn på netop det her. Okay, og i den anden, der ser vi bedre på en reportage, hvor det er journalisten, der har skrevet artiklen, og et af forældrene til et offer for Utøya, tager ud på Utøya og taler om, hvad der skete, og hvordan hun kommer over det her tab. Det vil så sige, at det er et dybdeborende erfaringsinterview, hvor det er at man kommer ind på Beate Wettendal, som bliver interviewet om, hvordan hun netop kommer igennem de her ar på sjælen, som hun har efter at have mistet sit barn for terrorister. Det betyder, at der bliver brugt mange citater, netop fordi det er et interview igennem det hele. Så derfor så bliver der ofte brugt direkte, hvad Beate har sagt, hvilket man kan se på artiklen, at der bliver hele tiden indsat sætninger, og desuden så kan man se, at miljøet bliver beskrevet, og handlinger bliver beskrevet, hvilket viser, at det er en reportage. Og så lidt om aktørerne i de to artikler. I artiklen fra Ekstra Bladet, der har vi Kari Dyregrov, som arbejder i Center for Krisepsykologi. Og vi har Uni Espeland Markusen, som er mor til en af døde på Utøya. Og så har vi de to aviser i Norge, som hedder NTP og Aftenposten. Og i artiklen fra Politiken, der har vi Beate Wettendal, som netop er forældre til et af ofrene på Utøya, hvor hendes barn Benedikte blev dræbt. Og så har vi journalisten Claus Blok Thomsen, som så interviewer hende igennem artiklen. Og så vinklingen på de to artikler, jeg vil starte med Ekstra Bladet, det er, at den første er meget faktapræget, og det kan man blandt andet se ved den undersøgelse, som Centeret for Krisepsykologi har lavet, og den er også meget informerende og præget af logos, og den er objektiv. Der er ikke så mange følelser, der præger artiklen. Det er mere bare lige på hårdt, og de fortæller bare om, hvad der er sket, og hvordan de her forældre er blevet påvirket af situationen. Yes. Og så den anden artikel fra Ekstra Bladet, den er igennem hele artiklen meget patospræget, eftersom at det er nogle meget følelsesmæssige udtalelser, som moren Beate Wettendal kommer med, og det er også derfor, at det også er meget subjektivt, da det er moren til et af ofrene, som udtaler sig. Derfor er hun selvfølgelig også kritisk over for Breivik, så hun har allerede en holdning til det her emne. Og der bliver brugt nogle signalord, for eksempel i de følgende citater her. Mor, du skal vide, at jeg elsker dig. Så det er meget patos, og igen, ingen overgivet længere at høre om Breivik. Eller kan man blive menneske igen, når ens barn er blevet dræbt af en galning? Så det her galning, og kan man blive menneske igen, det er også meget stærke signalord.
Og så det der nyhedskriterierne i artiklerne. I artiklen for Ekstrabladet, der har vi kun 2 nyhedskriterier, og det er identifikation, fordi man sådan kan identificere sig med de forældre, der har mistet et barn til Breivik. Man kan sådan lidt føle, hvordan de har det efter at have mistet et barn. Specielt hvis man har et barn, eller har mistet et barn selv, så er det ekstremt nemt at identificere sig med forældrene. Og så er der også den her konflikt i artiklen med, at der stadigvæk er hver anden forælder, som har mistet et barn til Breivik. Det arbejder ikke længere, selvom der er gået 4 år. Så det er også lidt en konflikt med, hvordan vi skal få dem ind på arbejdsmarkedet igen. Og så kan du se, at de nyhedskriterier, der ikke er i artiklen, det er aktualitet og væsentlighed, uventethed, kontinuert, entydige og elitepersoner. Ja, og i artiklen fra Politikken, der har vi også kun 2 nyhedskriterier. Det ene det er identifikation, netop fordi at, som der blev sagt i den anden artikel, at man kan identificere sig med det her tab her, fordi alle har prøvet at tabe noget i sit liv og miste noget. Så det er meget let at identificere sig med, hvordan Beate Wettendal netop lider rigtig meget over sit tab. Desuden så er der konflikt, netop fordi at Beate Wettendal har en indre konflikt i sig selv, netop med hvordan hun skal takle det her terrorangreb på Utøya, og hvordan hun skal komme sig over sit tab, og lidt over hvilke meninger hvordan hun skal stå i forhold til meningerne med det hele. Så er der så heller ikke aktualitet, væsentlighed, uventethed, kontinuitet, entydighed eller elitepersoner i den her artikel, netop fordi at mest fordi at den er skrevet for 4 år siden, den er skrevet 4 år efter at selve terrorhandlingen blev begået, så den er ikke ligefrem aktuel for alle længere, da det netop ikke er en verdensnyhed længere. Så er den heller ikke væsentlig for alle, da det netop fokuserer på en gammel terrorhandling, hvilket vil sige, at for os andre, der ikke var direkte ofre over for terrorhandlingen, vil den ikke være specielt væsentlig. Desuden så kommer den jo ikke med noget uventethed, da den var 4 år efter terrorhandlingen. Og så indeholder den heller ikke nogen elitepersoner, eller specielt kontinuert eller entydig. Opbygningen i Ekstrabladets artikel, der har de brugt en omvendt nyhedstrækant, hvor de fortæller præcis og grundigt, hvad der er sket og hvad problemstillingen er. Og så senere kommer der flere aktører på banen, som så fortæller deres syn på problemet. Og den indeholder både en rubrik, og så er den opbygget med manchetter og en underrubrik, som beskriver et billede, som er i artiklen. Og så helt til sidst er der en faktaboks, som opridser, hvad der skete i terrorangrebet. Ja, artiklen fra Politikken, den er også opbygget som den omvendte nyhedstrekant, hvor det er, at man i princippet kan starte med bare at læse det første stykke af artiklen. Det første stykke fungerer som en slags opsummering og lidt eller et resumé for hele artiklen, hvor det er, at man egentlig får at vide præcis, hvad det er, Beate Wettendal kæmper med, hvad der er sket og hvad de laver. Og så bagefter kommer man så ind på det her direkte interview, hvor man starter helt fra, da det var, at journalisten Claus Bloch Thomsen mødte Beate Wettendal, og så til det er, at de slutter af på Utøya. Den er opbygget med rubrikker, mellemrubrikker og manchetter, hvilket gør den her artikel meget overskuelig og let at følge med i, hvor man ikke bliver forvirret, eller den virker heller ikke specielt tung. Desuden så indeholder den videoer, og indeholder den en video og et billede, hvilket gør det lidt mere... det gør, at der er noget for alle. Hvis man ikke lige har tid eller lyst til at læse noget, så har man en video, der også kommer ind på det samme. Og et billede giver ligesom sådan lidt adspredelse fra at skulle læse så meget. Desuden benytter de clickbait, hvor det er, at de hele tiden har indsat et link til en anden artikel, der netop vil kunne
der vil kunne friste den, der læser artiklen, den her artikel her. Det er selvfølgelig for at få flere læsere. Det virker godt nok ikke specielt, det virker ikke ligefrem specielt, hvad skal man sige, forvirrende på nogen måde, fordi at man lægger ikke specielt meget mærke til det, og kan nemt skippe det, da det kommer meget med mellemrum. Der er heller ikke noget blikfang, fordi at det er en forholdsvis gammel nyhed, og da den ikke var specielt, da den ikke indeholdt specielt mange nyhedskriterier, var det ikke den største nyhed nogensinde, også fordi den netop ikke var sådan mega aktuel i forhold til verden nu. De annoncer, der bliver puttet ind, er desuden også meget overskuelige i artiklen, hvor det er, at de er blevet sat ude i hvad det hedder, siden af artiklen, sådan at man egentlig bare ved, at artiklen den er bare i midten, og den fortsætter bare nedad. Så det gør den meget overskuelig. Og så lidt eksempler for det, vi sagde før. Vi kan se på det første billede herovre fra Ekstrabladet, at der er den her rubrik her, og så vores manchet, der sådan lidt opsummerer hele artiklen, sådan meget kort. Og så herude til venstre kan vi se de reklamer, der er i artiklen, som er både højre og venstre, og også nogle gange kommer man hen over artiklen, som de skifter ret ofte, så det bliver meget irriterende for at læse artiklen, fordi sådan meget skifter, det er sådan meget nemt at få et blik hen på reklamerne. Og så billedet her i midten til højre, der kan vi se, hvor kort afsnittene egentlig er. Altså, de er kun 2-3 linjer alle sammen. Og så linjerne også, den der sætning er meget, meget lang. Hvilket også gør sådan artiklen lidt kedeligere og længere at læse. Og så kan vi se nogle billeder af artiklen på Politiken herover, hvor man netop kan se, at de benytter en stor rubrik og en manchet, og de benytter også underrubrikker her senere, som man ikke lige kan se, men det gør de. Desuden så kan man se, hvordan der er en video som det første, hvilket netop er for at fange den, der ikke har lyst til lige at læse igennem hele artiklen. Og desuden så er der et billede lige for at give lidt adspredelse, og de benytter også faktabokse netop for at gøre alt for, at der er til alle behov og alle målgrupper. Så kan man her se annoncerne ude i siden, men det er tydeligt at se, at artiklen den er i midten lige her, så det skaber ikke nogen forvirring. Og så kan man hernede i bunden se et link til en anden artikel, som kommer løbende igennem vores artikel, som netop også omhandler det samme emne, som kunne friste netop for at tilfredsstille click and bait princippet. Sproget i Ekstrabladets artikel, det er meget uformelt. Altså, de bruger hverdagssprog, så det er let at forstå for den enkelte læser og de forskellige personer. Så det er også for at skabe en bredere målgruppe, så flere kan være med på at læse den her artikel. Og der bliver generelt brugt mange lange sætninger, som er mellem en linje til halvanden. Og som Tobias sagde før, det gør artiklen meget lang at læse og kedelig. Men alligevel er der brugt det her negative sprog, som alligevel gør det lidt interessant at læse. Og det er også specielt for Ekstrabladets læsere, som søger det her sensationelle og negative. Ja, og i artiklen fra Politiken, den er også meget talesprogspræget og meget let forståelig. Det er normalt sætningslængde og hverdagssprog, der bliver benyttet. Og det er igen appelformen patos, der bliver brugt som nævnt tidligere, da det er morens følelser, der kommer til udtryk gennem hele artiklen. Og det er også meget negativt lavet, det sprog, der er valgt. Altså for eksempel det eksempel, der blev nævnt før med, at det beskrives, at hvordan kan man komme videre i sit liv, når ens barn er blevet dræbt af en galning. Det er meget negativt ordvalg. Og det er der flere steder gennem artiklen.